Inden du skal på kursus i den digitale undervisningspakke, er der lige nogle ting, du skal gøre, og nogle ting, du skal huske at få med. Det første er, at vi skal have oprettet dig på Prezi, sådan så det er gjort, inden du starter. Det handler også lidt om, at det er et super lynkursus, så vi har ikke alt for meget tid, så derfor bliver den her video lavet. Derudover så skal du huske en smartphone. Smartphone kan lave billeder, video. Så skal du huske en computer. Så er det rigtig vigtigt, at du husker et kabel, der forbinder din telefon til din computer. Hvis du ikke lige kan følge med undervejs, så pause videoen og gør det, som jeg nu fortæller undervejs. Det første vi gør, er, at du åbner din yndlingsbrowser, og når den er åben, så op i browserlinjen herop, der skriver du Prezi, prezi.com. Så kommer vi til forsiden af Prezi. Der er ligesom to muligheder, eller man kan lave to forskellige kontoer herinde. Vi kan lige se på den her, hvis vi klikker på Get Started. Så heroppe foran kan du se, at der er en gratis konto, hvor man kan få 100 MB plads. Og det er sådan set også fint, men nu du er lærer på en skole, har du faktisk mulighed for at lave sådan en Joy-konto. Det vil sige, hvor du har 500 MB i stedet for 100 MB. For at gøre det, så skal du en lille smule længere ned her. Og så kan du se, der er noget, der hedder lærerlicenser. Den klikker vi på. Når vi så er her, så kan vi se, at den EDU Enjoy, vi kiggede på før, den har de 500 MB, men her er den så gratis i forhold til, du lærer. Så er der i virkeligheden ikke så meget mere i det. Du skal klikke på Continue her. Det du skal lægge mærke til her, det er, at du skal bruge den e-mailadresse, du har her på skolen. Det vil jo så sige din initialer @eucsj.dk. Når du har skrevet den ind og klikket på Verified, så bliver der sendt en e-mail til dig. Det er ikke altid, det går lige hurtigt med den e-mail, vi har på skolen. Når du får den e-mail, så klikker du på det link, der er vedhæftet. Og så går du ind og laver de sidste ting herinde. Det er som at skrive dit navn og hvad der ellers skal være ting og sager. Og så er du egentlig kørende derfra. Til slut vil jeg lige huske på, at du skal huske en smartphone, en computer og et kabel fra computer til telefon. Vi ses i næste uge.